Hej, velkommen til den her GTA-video, hvor jeg spiller GTA på Trillemille-kanalen, og så skal vi spille lidt GTA uden Milas. Fucking irriterende, han ikke kommer hjem hos os. Så vi må bare lære at leve med det, og den her gang, så tager vi motorcyklerne. Og vi går over i bombebutikken. Bombebutikken ligger lige der. Så skal vi bare lige køre. Lad os se, hvor god motorcyklen er. Så. Lad os lige se, hvor god den her motorcykel er. Ja, så pænt synes jeg altså ikke, den her den er. Den har lidt for store hjul, den her. Hold da kæft. Fuck, jeg mister mange liv. Hold nu kæft. Jeg håber, man får liv igen, fordi jeg mister en del liv der. Shoot like a Russian, like a hook, like shoot like a Russian. What? Ej, kom on. For helvede. Kæft, vi starter dårligt ud. Vi går lige over i varebutikken. Så døde vi. Det var sådan noget godt musik. Yeah. Det var faktisk meget godt musik. Og lad os bare komme videre og dræbe andre folk. Hey, vi tager lige den her bil. Bil. Fuck, du er snedig. Hey, nej, ikke den. Den var for grim. Hey, bil. Hvad? Motherfucker, ja, du har ret. Nu, det er det, der sker. No! Slap lige af, mand. Så kører vi. Kæft, den er dårlig. Hånd, det er for sød. Okay, lad os se, hvad skal vi høre? Fuck you, bitches, man. Hvad er det? Nå, lige meget. Ja. Så kører vi. Hey, hvor er vi overhovedet på vej hen? Hvor er butik? Nå, der er vi. Så kører vi i den her dårlige øs, man. Lidt hurtigere. Så. Altså. Jeg dømmer den her bil, den får sgu da kraftigt med nu. Jeg har lige ved at tage sådan en der, fordi der er så mange her. Vi kan godt overleve med sådan en her dårlig øs. Det er jo lige fra mega verdens undergang. Eller jo, det er det. Jo, det er det. Vi tager den her. Bare lige ind foran den. Og så stille os på klæ. Så, ja, der. Du holder bare din kæft, fede smartass, mand. Fuck you, bitches, mand. Spil lidt smart, mand. Så, nu er kraftigt med på os. Han så. Skal vi slås? Jeg er sgu da ikke bange for dig. Fede af. Så, din fede abe, mand. Du skal sgu da ikke. Bare kom an, altså. Det er det, der sker. Nu kører vi sgu da kraftigt med sådan en lille mikrobil. Det er sgu da okay. I stopper igen. Det går skide hurtigt. Hey! Der er en tyv. Vi flækker lige tyven. Efter tyven. Han er der. Dø! Han er sgu da ikke død. Har jeg ikke nogen våben? Jo, har jeg ikke noget våben? Det er sgu da lige meget. Selvom han burde dø.
Jeg har lige sådan en hurtig øs. Jeg kan godt lide ham der dame. Hun skriger, men hun løber sgu da efter ham. Det er sgu meget mærkeligt. Igen der. Good. Så kører vi. Du. Javel. Hej lille ven. Nu skal jeg lige købe de her. Den her pistol, den er bare så god. 400 af dem, og så starter vi en video. Nej, lad os se. Okay, vi laver sådan en challenge, hvor at hver dag, så skal vi bare købe så mange af dem her. Okay, måske ikke hver dag, men vi køber i hvert fald mange af dem her. Så hver gang, så køber vi så mange skud her. 400, og så ser vi, hvad vi kan bruge de her skud til. Og så dræber vi bare alle sammen i verden. Alle der findes skal dø. Hov, vi har 400 for længst nu, så tager vi bare 500. Det er ikke engang det, jeg kan mærke det, fordi jeg kiggede på kameraet. Og det lå heller ikke mærke det. Det er lige meget. Farvel min yndlingsgangster. Jo, vi ligner meget gangster. Prøv lige at se. Jo, motherfucker, jo. Så. Okay. Skal vi bare starte med at vi tilkalder lige politiet. Ham der ikke. Vi skal lige have våbnet frem. Kæft, jeg ramte ham sgu da ikke engang. Sådan der ramte jeg ham. Dem. Jallas, hvor er der? Okay. De er sgu da løbet. Okay. Så, nu har vi tilkaldet politiet. Nu skal vi bare gøre sådan her. Sådan stille og roligt, imens politiet kommer. Det er sådan, det er klassisk. Der. Dø alle sammen. Så er sådan, at politiet de kommer. Lige der. Fucking dø. Jeg ramte ham i det mindste. Det er da noget. Hey, jeg er der. Jeg ramte dem ikke i forhold til, hvor mange der var. Her er det sgu meget mærkeligt. Jeg tror på politiet er efter mig. Jeg kan høre nogen, der er efter mig. Så jeg tror også, de er efter mig. Jeg kører sådan. De kører ind i mig. Lidt tak for skubbet. Men ikke for meget. Shit. Flyt jer. Hvad fuck laver I? Vi skal ud. Dø nu. Hvor mange stjerner har vi? 2. Allerede. Godt. Okay, vi går et sted hen, og så gør vi lige. Okay, sådan der. Fordi så lægger vi os i dækning. Ikke der. Jeg dør. Og jeg havde også mega lidt liv tilbage, mand. Vi vil lige ved at få en politibil. Vi dræber dem. Der er nogen, der skal dø. Okay, vi laver en challenge. Vi ser, hvor mange stjerner jeg kan få. Og jeg laver sådan en base ud af biler. Ja. Jeg kan så lave sådan en base ud af biler. Vi skal lige have telefonen fremme. Nej, gå lige væk. Nej, pistolen mener jeg. Sådan der. Nej. Jeg hader bare, når det der, det sker. Gå nu ud af det der. Væk. Jeg rører jo ikke noget.
Sådan der. Det var bedre. Der er nogle dejlige biler. Den er dejlig. Den er lige til at blokere, så man ikke... Ja, den står der, og den står også allerede perfekt. Man må ikke kunne komme ind, så vi gør lige sådan der, så... Lige sådan der. Hvad finder størst? Kommer der en til? Ja, det var der. Lad os se. Au, for helvede. Den her, den er sgu da lidt stor. Vi tager den her. Jeg kan godt lide, at vi sådan bare sådan går rundt, og så tager vi bare bilerne, og så stiller vi næsten lige ved siden af. Det er sådan. Det er noget godt musik. Okay, jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke synge det der. Ja. Det der bare... Det der... Det. Okay. Jeg prøvede, guys. Jeg prøvede. Men nej. Det lykkedes ikke. Nej, forkert vej. Der. Der. Sådan der. Der. Der er en stor bil. Stor bil. Hvem? Alle elsker stor bil. Så lægger man lige 2 piger. Jesus Christ. Jeg kan godt være sådan... Hey! Der er nogen, der har stjålet. Okay. Skal vi bare sige, det her det er nok? Ja, okay. Nu dræber vi dem. Vi tilkalder lige politiet. Det gør man ved, at vi bare lige sådan tager... Vi tager nej, vi stopper en stik. Okay, så... Nå jo, det er fordi jeg sigter på dem. Dø! Alle derovre i dør. Kæft, der løber mange. Mange bangebuks. Der er flere, der skal dø. Der, desværre så død. Dø! Og så kommer politiet lige. Niks, jeg har ikke nogen bomber. Alle de forlader bare sådan deres biler. Jesus. Hey! What? Så I alle sammen det? Der var sådan lidt politi. Hey, de kommer her. Fuck. Shit. Hvad er det for en grim gun? Skal jeg have den der? Kom nu, sigt. Løb. Nu er det fandme afsted. Nu er det fucking skynde os, mand. Nej. Der er nogen her. Fuck. Hvad er det for en retarderet måde, jeg kører? Der, godt. Så er det kraftedeme afsted. Fuck. Shit. Jeg fik et chok, mand. Oh my god, mand. Så kom jeg også sådan... og dræber mig. Sådan. Jeg fik et stort chok der. Tak fordi I så med i den her video. Så ja, I må gerne like. I må også gerne dislike. Bare I fortæller hvorfor I disliker. Så farvel. I må også gerne sige hvis jeg
en af de sygeste til GTA.